Hej, mit navn er Jens Gård Østergaard, og jeg er en fashion designer. Jeg har lavet brandet René, som er et genderless fashion brand med fokus på voluminøs beklædning, der leger med uventede proportioner, og samtidig har fokus på mangfoldighed og kønsfluiditet. Jeg så et problem i modeindustrien og en udvikling, hvor der kom et afgørende skifte med fokus på inklusivitet, bæredygtighed og individualitet. Og her var tilgængeligheden af tøj, der udfordrede kønsnormer, stadig en begrænsning. Herudover var der fokus på fast fashion, overproduktion og manglende æstetik hos bæredygtige brands. Og der var René en løsning på det. Jeg har en businessmodel, hvor jeg sælger direct to consumer igennem mit atelier på Vesterbro, og derudover sælger jeg igennem min webshop. Herudover så har jeg business to business. Jeg sælger lige nu i Studio Stars i København, og jeg sælger i Super Oda i Rom. Og derudover så har der været stærk interesse for meget velrenommerede butikker i Japan og Italien, som er Antonia, Restir og Kolbo. Så vil jeg gå ind lidt og snakke om mine tal for 2024. Jeg skiftede til en sæsonbaseret salg, ligesom mange andre fashion brands, og det gjorde, at jeg ikke havde en indtjening for et halvt år. Men alligevel, der omsatte jeg fra januar 2024 til august 2024 for 237.500, som gav mig en dækningsgrad på 94.000 for hele året. Jeg fik et samlet underskud på 79.000, men jeg synes stadigvæk, at den store efterspørgsel bekræftede potentialet, og derfor har jeg lavet en PLN-analyse fra SS25 og Fall Winter 25, altså hele 2025, hvor jeg forventer en omsætning på i alt 1,2 millioner kroner. Ja. Så vil jeg gå ind og snakke om mine design- og produktionsprocesser. Jeg arbejder i Clo 3D, som er et CAD-software. Jeg bruger deadstock materialer fra Japan og Italien og Danmark. Så arbejder jeg med socialt bæredygtig produktion igennem familiedrevne virksomheder og anerkendte skræddere i Thailand. Og så har jeg en low-batch produktionsmodel, som sikrer, at jeg ikke producerer mere, end jeg kan sælge. Så har jeg præcision i detaljer i og med min baggrund og en tidsløs æstetik. Så vil jeg snakke lidt om holdet. Jeg har stiftet René sammen med min kone Tavan. Og sammen udgør vi et passioneret og divers team, som har en indgang til det asiatiske og det europæiske marked, og derudover har vi kompetencer inden for forskellige produkter og produktudvikling. Tusind tak.